En foreningsmesse i Munkebo. Hvad pokker er det? Lørdag den 6. oktober var der lagt op til foreningsmesse i Munkebo for samlingshus med emnet frivilligt socialt arbejde i Munkebo. Munkebo Lokal TV så på sagen. Benny Goldman, en foreningsmesse, det er jo ikke set før i Munkebo. Hvad er formålet med det? Formålet med den her messe, det er at synliggøre alle de frivillige foreninger, der er i Munkebo. Dem, som vi har nu kunne få med her. Og det er formålet med, at de kan få nogle medlemmer. Det er formålet med, at de viser, at de kan komme ind og hjælpe andre mennesker i nogle af foreningerne og andre interessegrupper og den slags. Hvordan synes du så, tilslutningen har været? Det har været en meget pæn tilslutning for foreningen at sige. Jeg var meget overrasket. Jeg havde kalkuleret med noget hen efter 14-15 foreninger, og der er 21. Jamen, det er jo et helt pænt tal så. Det er et meget pænt tal, ja. Hvad nu, hvis det her bliver en succes? Er det så noget, man påtænker at blive ved med? Det kan man tage op om nogle år. Det er ikke noget, der skal ske ved år. Men altså, en gang imellem, der kan man tage det op. Fordi det er jo heller ikke så helt billigt. Nu er det jo sådan, at vi har internationale frivillige år i 2001. Og derved har Folketinget jo taget nogle penge fra til. Og vi har søgt at få 25.000. Er det noget, der har taget lang tid at arrangere sig noget her så? Ej, vi startede med formøg i foråret, og så gemte vi det væk, fordi der havde vi linjerne, hvad vi ville. Og så lige inden sommerferien havde vi det næste møde, og så kørte det trip-trap, sådan at alt var vendt og drejet, inden at vi nåede op i den her måned.
Jamen, vi må jo håbe, at det går godt for jer. Lykke til. Ja, mange tak. Det håber jeg også.